Hej så. Jeg tænkte, at jeg lige vil give jer en kort introduktion til, hvordan man laver interne hyperlinks i et Word-dokument. Nogle af jer ved helt sikkert, hvordan man gør, og andre ved det muligvis ikke. Som eksempel bruger jeg vores undervisningsbeskrivelsesskabelon, hvor man jo netop kan indsætte interne links, som vi ser her i forbindelse med overskrifterne på vores undervisningsforløb. Det første, man skal gøre, det er, at man skal gå ned til det sidste forløb, markere tabellen, og det, der hører til ovenfor og nedenfor. Kopier det, eller ved Ctrl+C. Så sætter jeg en ny side ind, hvor jeg indsætter det, jeg lige har kopieret. Så nu har jeg altså lavet en ny side med en ny tabel. Den hedder så titel 3 i det her tilfælde. Og jeg giver en titel til mit forløb her. Det jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal indsætte et bogmærke. Og det gør jeg ved at markere et eller andet sted på siden. Nu har jeg stillet mig lige efter min titel. Så går jeg op i fanen Indsæt her, og går hen under Kæder, hvor der står Bogmærke. Jeg klikker på Bogmærke, og i bogmærkenavnsfeltet, der skriver jeg så titlen på det bogmærke, som jeg vil sætte ind. I det her tilfælde kalder jeg den titel 3, og trykker på Tilføj. Nu ruller jeg så op til min indholdsfortegnelse, hvor jeg har fået mig en ny titel. Og jeg skriver titlen på forløbet. Og det jeg gerne vil nu, det er, at jeg vil gerne lave et internt link på min overskrift her. Jeg markerer min overskrift, højreklikker, går ned under hyperlink, og herinde klikker jeg på en placering i dette dokument her. Og så får jeg mulighed for at vælge mellem de bogmærker, der er indsat i mit dokument. Og jeg har netop lavet en, der hedder titel 3 nu, så den klikker jeg på og klikker OK. Så nu har jeg altså lavet et link, som peger ned til titel 3, og det vil jeg kunne se ved at gå ind og åbne den. Sådan, så ryger jeg ned til titel 3, og jeg kan komme tilbage til forsiden her, fordi der ligger et link på retur til forsiden. Så proceduren er altså, kopier den sidste tabel, lav en ny side og indsæt tabellen. På den side indsættes et nyt bogmærke, og på forsiden i oversigten, der laves der så et link på titlen, altså et hyperlink, som går til en placering i dette dokument.